overordnet har haft lidt svært ved at finde ud af, hvordan skal vi håndtere det her, eller hvad? Ja, altså både og. Jeg tror i hvert fald nok, at vi kommer lidt tilbage til det med, jeg tror i forhold til min overordnet, tror jeg, det har været, og det må selvfølgelig stå for egen regning, men jeg har lidt på fornemmelsen, at det er svært helt at forstå, måske alvoren i det. Fordi at jeg jo måske, og det kan jeg jo selvfølgelig også til dels kun takke mig selv for, men at det paradoksale er, når man får en kronisk sygdom, så er jeg faktisk rigtig dårlig til at lægge mig selv syg. Fordi at jeg vil helst ikke fremstå som at være syg. Så det får mig lige præcis. Så jeg tror, jeg har rigtig, altså jeg prøver hele tiden at løbe sådan ekstra hurtigt for ligesom at bevise, at det her, det kan jeg godt. Så derfor så tror jeg faktisk, at for min chefside vil de sikkert sige, at det er svært ved at forstå alvoren i det, og hvilket jeg så også synes kommer til udtryk i forhold til det her med at komme ned i tid, ikke? Så ja, jeg tror... Så du også måtte erkende, at du har faktisk ikke de ressourcer, som du havde på